Ved montering af Nordan-vinduer med vinduesindsætning i system, vis, er det vigtigt at følge monteringsvejledningen nøje. Sådan gør du for at sikre det bedst mulige slutresultat. Skær transportbåndene over og løft vinduet af transportpallen. Lad beskyttelsespladerne af MDF sidde på karmen, indtil du er klar til at montere vinduet i væggen. Tag vinduesrammen ud af karmen ved at åbne vinduet til sidehængposition. Luk bundgrebet og åbn grebet på hængselsiden. Sørg for at have et godt greb om rammen. Hold rammen i en vinkel på ca. 30 grader fra karmen, løft den fri af bundbeslaget og frigør det øverste beslag. Fastlæg vinduets placering og monter bundkiler i lysningen. Fjern transportbeskyttelsen af MDF og fold Nordan-vis-tætningsduen ud. Placer vindueskarmen i væggen i henhold til monteringsanvisningerne. Vinduet placeres korrekt i væggen, 12 mm uden for asfaltplade, gipsplade eller vindspærre, så indersiden af sporet til vindtætning flugter med væggens yderside. Kontroller, at karmen står i vatter, og indsæt kiler fra begge sider i alle hjørner. Fastgør vinduet med egnede karmskruer. Fjern kilerne og monter den medfølgende løse tætningsdug i vandnæsesporet under vinduet og mod væggen. Læg en lodret fuge ved vindueskarmens nederste udvendige hjørner. Påfør rigeligt med fugemasse helt ind til karmprofilen. Fastgør derefter Nordan-vis-duen på siderne og afslut ved toppen af vindueskarmen. Læg en vandret fuge under den øverste dug på begge sider som vist. Også her er det vigtigt at påføre rigeligt med fugemasse ind mod vinduets udvendige hjørner. Monter nu visovergangsbeslaget i bunden. Beslaget skal føres helt op i vandnæsesporet som vist og fastgøres med skruer i underkanten. Monter nu lægter omkring vinduet, så de presser visduen fast mod væggen som vist. Påfør fugemasse på bagsiden af det øverste vandbræt, inden det skrues fast over toplægten. Påfør fugemasse i overgangsbeslaget og monter vandbrættet. Afslut monteringen ved at sætte vandbrætsklipsene på plads i begge sider og fastgør dem med en stift. For det bedst mulige slutresultat bør beklædning og lister monteres hurtigst muligt efter at vinduet er sat i. Selvborende skruer medfølger til montering af lister mod aluminiumsprofilen som vist. Skruerne monteres 12,5 mm fra aluminiumskanten med højst 40 cm afstand. Vinduesrammen monteres igen fra indersiden. Fastgør det øverste beslag, drej vinduet til ca. 30 grader og monter det i bundbeslaget. Kontroller, at rammen sidder korrekt, før den skubbes ind mod hængselssiden og sidegrebet lukkes. Kontroller, at alle greb fungerer korrekt. Åbn vinduet ca. 30 grader. Tag fat i rammens øverste hjørne og læg hele din vægt på rammens yderkant. Dette sikrer, at eventuelt slør i skruer og beslag fjernes. Luk og åbn vinduet igen og kontroller, at rammen på lukkesiden netop berører karmbeslaget i bundkarmen. Juster om nødvendigt karmen. Isoler omkring vinduet. Vinduet er nu monteret korrekt og vil fungere optimalt i mange år fremover.